Hej med dig. Du skal nu i gang med at forberede dig til den undervisning, vi skal have sammen i SOSU-fag næste gang. Det du skal gøre, det er, at du skal gå ind i jeres mappe. Under SOSU-fag, der skal du finde casen om Yvonne. Du skal se videoen om Yvonne, det lille skuespil, der ligger derinde. Bagefter går vi herover til opgaven igen, og jeg kan fortælle dig, at formålet med opgaven er, at vi skal repetere noget allerede kendt stof, som vi har arbejdet med før, nemlig hvordan man arbejder sundhedsfremmende med en borger. Når du skal arbejde med opgaven her, kan det være godt for dig at vide, at du til hver en tid kan gå tilbage og lytte til, hvad jeg fortæller dig her. Det vil sige, hvis du kører fast og glemmer, hvad det var, du skulle med opgaven, så kan du gå tilbage og lytte lige så mange gange du vil. Det du skal med opgaven her, når du har set casen, som omhandler Yvonne, det er, at du skal gå ind og forholde dig til de 5 punkter, som du kan se, når du kigger her. Du skal gå ind og forholde dig til, hvad Yvonne fortæller om sin livshistorie, Yvonnes psykosociale forhold, hvilke relationer har Yvonne til andre mennesker, hvordan er hendes netværk, hvordan er Yvonnes livsstil, og hvordan oplever du Yvonnes fysiske helbred og eventuelt livsstilsrelaterede sygdomme. Det skal du gå ind og forholde dig til, og når vi mødes, så skal du i samarbejde med dine klassekammerater arbejde med, hvad I har fundet frem til derhjemme, men også hvordan I vil handle på det, I har fundet frem til hjemme. Hvordan vil I handle sundhedsfremmende i forhold til Yvonne? God arbejdslyst!